Vi står nede ved indskolingen på Vesterskole. Vi har fundet et problem, som vi prøver at løse ved hjælp af nudging. Som I kan se, flyder der sko over det hele. Og det har vi tænkt os prøve at løse ved hjælp af nudging. Som vi kan se her, så synes børnene altså ikke, det er særlig fedt at sætte deres sko op på hylden her. Fordi de er så kedelige. Så det har vi tænkt os at gøre noget ved. Nu skal vi op i klasselokalet, For vi skal udvikle på vores idé. Whoops. Vi laver 3 kategorier. En for superhelte, en for prinsesser og en for monstre. Og så er det, at så kan man nok finde ud af, hvor man skal stille sine sko. Yep. Og hvordan man vil være i den her dag. For eksempel, hvis man er lidt prinsesseagtig den dag. Eller hvis man er lidt monsteragtigt. Men eller hvis man er Spider-Man. Når man laver et nudge, så tester man virkningen over 1 til 2 uger. Men da vi ikke har lige så lang tid, så tester vi det over 2 dage, så vi vender tilbage i morgen med en ny opdatering. Vi kan nu konkludere, at vores nudge altså ikke helt virkede, som vi havde håbet på. For der ligger nemlig stadig sko på gulvet og ruder. Og det er fordi, når der først er nogen, der ikke synes, det her det er sjovt, så hopper de andre med på vognen. Og så kommer der altså endnu flere sko.